Hej og hjertelig velkommen til en ny udgave af The Journeyman. Jeg har valgt at starte en ny Journeyman op. Havde en kørende starten af det her Football Manager og har egentlig savnet det lige siden. Og så har jeg egentlig tænkt, at nu var det måske på tide at starte en op igen. Og det har jeg så valgt at gøre. Og jeg har tilføjet nogle få lande, som ikke normalvis er med i FM. Så og det er Clarsens, som jeg henter ned til dem, der er interesseret i det. Her er den første episode her, der skal vi kigge lidt på, om vi kan finde et nyt job. Eller vores første job, eller mit første job. Og jeg valgte at køre tiden frem til 2019, som vi sådan faktisk den 15. Og vi har i dag den 17. her. Og lige for at gøre lidt mere realistisk. Så jeg skal ud og se efter et nyt job, hvor det end bliver henne. Der er ikke så mange ledige job lige nu. Så jeg søger bare alle jobs, der er. Og så må vi se, hvad jeg kan få. Der er ingen tvivl om, at den her journeyman, det bliver nok lidt anderledes end sidst. Målet er ikke at vinde Champions League inden for et vis overrække eller noget. Målet er faktisk bare at prøve nogle forskellige ligaer. Prøve at kende nogle nye klubber. Måske købe en trøje eller to. Den her faktisk fra mit sidste gentleman, der havde gang i HFK Helsingfors. Og det er så deres trøje, jeg købte dengang. En klub, jeg faktisk blev ret vild med sidenhen. Og følger også. Så det kan være, at jeg kan lære nogle nye klubber at kende. Det håber jeg i hvert fald. Det kan være mega fedt. Men vi starter 15. juni, og det kan være, at der er nogle af ligaerne, der er gået i gang. Og som faktisk lige er slut. Så vi skal lige se, om der er nogen, der rykker ned og så videre af de klubber, vi får tilbudt job i. Men i hvert fald, første omgang vil jeg sige velkommen til. Og så må vi se, om jeg ikke vender tilbage med et jobtilbud eller to lige om et øjeblik. Ja, måske. Så har vi fundet en klub. Jeg har fundet en klub. Og valget er blevet faldet på Metallist 1925. Kharkiv. Og det er en ukrainsk klub, der ligger i den næstbedste ukrainske række, må det være. Ja, næstbedste ukrainske række. Så ja, de har hjemmebane. Nu skal jeg miste det overblik her. En klub, der har grundlagt i 2016, så det er forholdsvis en ny klub. En stjerne, okay økonomi, det har jeg ikke tjekket nu. Lad os prøve at se stadion. Så vi prøver at se stadion, det er Metallist Stadium. Med plads til 40.000, det er en af de stadions, der blev brugt til Metallist, tror jeg det hedder. Det blev brugt til til VM, nej EM i tilbage i, var det ja, det kan jeg ikke huske, når det var 16. Nej, ikke huske. Jeg er ikke helt sikker. Men det er også den hjemmebane Shakhtar, de har. Så det ligger over i det østlige Ukraine. Plads til 40.000, så kæmpe stadion. Der er vist ikke nogen grund til at investere noget der. Lad os prøve at se kaldenavn 1925, det var ikke så meget. Rivalisering, der er ingen rivaler. Nå, det var da egentlig lidt kedeligt. Ja, man kan også sige, at de har ikke været der så længe. Så de lige røg op for ukrainsk anden liga gruppe B. Det gjorde de i 2018. Og så har de spillet en sæson oppe i den næstbedste ukrainske række. Hvad blev det der? Sidste år blev de nummer 11. Ja, okay. Og i år er de spået til at blive nummer 6. Okay. Der er der lidt at arbejde med her. Det kan jo faktisk godt begynde at blive en det kan godt begynde at blive en spændende udfordring. Nå, holdt. Ja, de har der nogle gode spillere. Igen, jeg kender ikke så meget ud til ukrainsk fodbold, men jeg har der en her, Oleg Syntynsia. Oleg Ivan, defensiv midtbanespiller. Jeg har Sergej Romanov, højre kant. Også ganske habil. To gode centrale.
Audrey Rajolenko og Vladislav Karev. Ja, det ser egentlig okay ud. Også unge, et ung hold, vi har. Venstre bakken. Ivan Kovalenko. Ja, okay. Der er lidt arbejde på her. Eller arbejde med. Jeg synes egentlig, godt lige bruge en ekstra central forspiller. Maxim her er ikke særlig god. Defensiv midtbane har vi. Der er også nogle okay centrale midtbanespillere. Højre kant. Der er kun én angriber i klubben. Ah, det skal lige blive lidt bedre måske. Vi skal op og have i hvert fald en mere. Vi skal også lige få stærkt midtbane og en defensiv midtbane. Lidt mere forsvar mere måske. Og så har vi faktisk noget at bygge holdt op omkring. Så det ser ganske ud med. Hvad med økonomien? Minus 133.000. Ja, hvad med penge? Vi har ikke noget til lønninger overhovedet. Vi har 1.500 kroner. 1.500. Der er så gengæld en masse spillere nede på B-holdet. Ja, okay, der skal jeg i hvert fald rydde sådan en del ud hernede, kan jeg se. Alt dem der, det kan da bare herop til i hvert fald. Jeg tror faktisk også dertil. De ryger bare på selv for værdi. De er bare ude af vagten. Har man U19 holdet? Nej, der er da ikke rigtig noget. Og så er det samme undtale ham den øverste. Farvel. Metallist Junior. Okay, Junior hold lige frem. Nej, nej. Det ser okay ud. Transfers, der er ikke nogen på vej ind eller ud. Det er altså okay. Så har vi også den russiske, eller ukrainske. Hvad er det? Det er noget kopturnering eller noget. Ja, okay. Så der er noget i gang. Vi skal allerede spille den første league kamp den 13.7. Okay, så får jeg travlt. Jeg får faktisk rigtig travlt med at have en spillere. Har vi noget personale? Stort set ikke. Der er en sportsdirektør. Det er altså noget. Men vi skal i hvert fald have en vi skal have en talentspejder. Det er vi nødt til at gå med ud efter. Så der er lidt at bygge videre på her. Så det bliver nok lige opgaven fra nu. Det bliver at bygge det her Metallist hold op. Det bliver meget spændende at se, hvad det kan ende ud i. Men det går i gang nu, og så må vi se, hvad det ender med. Der vil komme afsnit som rimelig ofte, nok ikke lige hver dag. Men så ofte jeg har tid, vil der komme afsnit. Jeg har godt gang i Viborg Savet, og det har sådan en masse andre ting, jeg skal holde øje med. Så det kan ikke alt tænke op med andre. Jeg siger tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I følger den her serie. Det her er i hvert fald første afsnit, så jeg håber, I er med mig hele vejen. Giv jer det godt. Hej hej.